Som et anderledes og interessant supplement har vi lavet en fiskekrebinette, krydret med asiatiske krydderier, og henvender sig egentlig ikke hovedsageligt, men også til folk, som måske ikke er så glade for fisk. Her er nogle krebinetter, som vi har paneret med en panko-panering, som suger knap så meget fedtstof som vores egen traditionelle panering. Og som tilbehør til sådan en dejlig, sund krebinet, der anbefaler en at lave et traditionelt tilbehør med stude grøntsager og almindelige kartofler til. Det passer super godt. Men ellers også her i sommervarmen, måske bare en lækker salat for at gøre det lidt let.